Ja, ein bisschen wieder, dann fehlt mir so Rest My Eating. Besser. Hab ich am Zähl. Die treue Liege, klar. Aber nein, ja, die stimmt, ich guck mir legen mal was hier. Also das ist ein bisschen so. Tipp mal. Also zählt das, was jetzt raten? Und den Zahl, was den Zahl raten, zählt heute Tag. Wie? 2, 3, 4, 5, 6. Ja, herab. 10, 11, 12, 13. Also man muss vorsichtig. Also zähle ich 4, 5. Nein, aber ich. Zerbergen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Also lidt der, Johnny, til Polistop. Vi kommer lige tilbage. Hvor er det sortrød, sortrød i stedet for? Sortrød. Ja, okay, det er sortgård. Er vi enige om det? Det er vi enige om. Ja, det. Så har vi, vi har spar, og vi har, vi har klør. Bare lige på, prøv lige at sige spar, klør, spar, klør. Spar, klør. Ikke gør det nemt for mig. Du skal ikke med øjnene, når du siger spar. Ja, men vi er enige om også. Okay, ja, så det er spar? Ja. Prøv lige at være tilbage til 13, og så bare starte forfra. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Prøv lige forfra. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Kan det passe, at du har taget spice? Nej. Jo, det er. Det er derfor ikke, kunne. Er det rigtigt? Det er spice. Hold da op. Whoa, magic!